til Gilberto. Så får Gilberto Mancena endelig hul på byen. Han har ikke scoret på hjemmebane i den her sæson indtil nu. 15 kampe uden et mål. Der kom det. En foræring. Ren foræring af Martin Sanka Jørgensen, der misforstår målmand Wieland. Ja, flot brud af Løgberg. Og så bliver den ellers bare høvlet afsted. Vi kender den her lange aflevering fra Gilberto, men at Sanka skal gøre det her, det forstår man jo ikke. Flot spiller Gilberto, men selvfølgelig, du taler om havgus, og der var masser af larm og brag. Måske svært at kommunikere på baggrund af det, men skidt kom det i hvert fald til at se ud. Den her fra Sanka, og så Gilberto slår Højbælt på fart. Ja, så lykkedes det endelig for Gilberto at få brudt den her onde cirkel.